det er en sand fornøjelse. Det er Superligaen værdigt, det her. Og de har været her, og specielt den her halve sæson, vi har været igennem her. Der er de altså stået der hver gang, og det er kraftedeme med i orden. Det er det, der skal til, mand. Sådan, gutter! Hvad betyder det, at der er i dag 4.500? Det er klar sæsonrekord. Men det er en sand fornøjelse. Vi kan mærke det inde. Vi kan tydeligt mærke det inde på banen, at vi bliver revet med, og hænger man lige en lille smule med hovedet, og det jubler, når man bare laver en god takling, så får man nogle ekstra procent, og det er altså det, vi skal bruge her de sidste tre kampe, og måske den aller sidste kamp mod Vejle, hvor vi forhåbentlig har afgjort det, men så tager vi den gerne i den sidste, hvis det er, og slår dem og rykker op. Så det betyder rigtig meget for os. Og så lige til allersidst, knyt din kommentar til det frisparksmål, du laver i dag. Jamen rent faktisk, så tog jeg lige 20-25 ekstra bold i går efter træningen, stod lidt for mig selv og faktisk øvede lige på den position, så da den kom der følte jeg, at jeg havde dagen til at sparke den ind, og det fik jeg ret i, så det belønner sig at træne en gang imellem, og et vigtigt mål, og få lukket kampen ordentligt.